Hej Josefine. Hej. Du fik lige et gult kort af dommeren. Hvad skete der lige i den situation? Jamen, det var anden gang, der taklede jeg en anden person. Jeg kom til at takle to gange, så fik jeg det gule kort. Jeg gad ikke se på det. Der var hårde kamp om bolden. Så kom du lige lidt for sent. Ja. Hvad mener du ellers om kampens udvikling? Jeg synes, det går fint. Vi fører indtil videre, og det skal bare holde. Det er rigtigt. Så bliver det spændende at se, hvem vi skal møde i næste kamp. Ja. Men tak for snakken.